At være karakterdanser på Pantomime Teatret i Tivoli kræver en ultraklar mimik og en vild kropspræcision. For publikum står derude i sommernatten i Tivoli og lader sig meget let distrahere. Tommy Edvardsen er idealet af sådan en karakterdanser. Han magnetiserer tilskuerens øjne. Når han charmerer publikum i rollen som den sure Cassander, lever vi os gladeligt ind i urhistorien om den irritable far, som tror, at han kan styre sin unge datter, sikkert ind i fornuftægteskabet, men som naturligvis bliver snydt, når hun løber forelsket væk med sin harlekin. Tommy Edvardsen er uddannet på Det Kongelige Teaters Balletskole, men han har været på Tivoli Balletteater siden 1976. Det er rigtigt. Siden 2001 har han sammen med den elskede og nu hårdt savnede dramaturg Henrik Lytting genindstuderet og rekonstrueret Pantomimeteaterets særlige arvesølv, nemlig de gamle pantomimer fra starten af 1800-tallet, dem om kærlighed og fornuft. Takket være Tom Edvardsens kærlighed til denne unikke tradition og hans formidable evne til at give sin viden om timing og komik videre til både de andre karakterdansere, de unge dansere og barnedanserne, er pantomimerne i dag netop så spillevende og flabede, som de skal være. Og det er en dåd. Tillykke. Tak. Godt, at du siger flabet. Det er lige mig. Tak, Anna. Tak.